Når de lærerstuderende fra UCL skal have medkundskab, så foregår det herude på Kold College sammen med lektor Maj-Britt Pless. De er i gang lige nu, så lad os gå ind og se, hvad de laver. Hold da op! Der skete noget her. Det, der sker, er erkendelsen af, at vi smager med alle sanser. Også høre- og følesansen, ligesom vi smager, når vi ser, dufter og selvfølgelig smager på mad. En hel symfoni af sanseindtryk, der faktisk kan være sværere at skille ad og forklare sine kommende elever. For hvordan er det nu med det der umami? Smager det bare det der nud, halloween? Jeg forbinder det her med en smag fra det asiatiske køkken. Mm. Men det er som om, at det er sådan en, der under ind i munden, der sådan omfavner det hele, hvor det sure og det søde mest bare lager sig på tungen, at det her det sådan ligger i hele munden. Og når hele munden og hovedet er fuldt af grundsmage, dufte, madkultur og tricks fra fødevareindustrien, må man have viden om smag for at kunne forstå sig selv og sin omverden og træffe kritisk begrundede madvalg. Det der med, at det sure tit bliver opvejet af noget sødt. Ja. Så det er som om, at altså, for eksempel med citronformage, er det som om, man tit i mad opvejer det sure med det søde. Jeg tror i hvert fald, det er noget, man skal i talesæt, fordi en ting er, at man godt kan sige det højt, men man ved, man kan først reflektere over det, når man står i det og får stillet de rigtige spørgsmål. Så det her med forståelse af, hvordan vores mad egentlig er sammensat, fordi man kan godt sige et surt stykke slik, jamen det er surt, men det er ikke kun surt. Men det tror jeg måske, nogle børn vil sige, at det kun var surt, fordi man kalder det surt slik. Smag for livets arbejde bliver brugt både i læreruddannelsen, i et specialiseringsmodul og i praksis gennem undervisningsuniverset Fag med Smag, hvor de studerende er med til at udvikle læremidlerne. De har været med til at skabe eller læremidler, og de har været med til at afprøve dem med rigtige skoleklasser, og så derefter evalueret dem og justeret på de her læremidler, inden de så faktisk er kommet på appen. Så nogle af de forløb, der ligger på læringsuniverset Fag med Smag, har de studerende faktisk deltaget i at udarbejde. Og på den måde lærer de jo også at lave didaktiske designs, og ikke blot til dem selv, til egen undervisning eller til praktik, men faktisk også noget, der kan gøre glæde for andre, og som kan være til gavn for andre.